Men sidste gang lavede jeg en top 10 over ting, du ikke vidste om piger. Og der var flere, som havde en mening om den, og synes jeg sked på feminisme og alt muligt andet ligegyldigt lort. Så nu har jeg lavet en top 7 ting over ting, du ikke vidste om drenge. Velkommen til. Sæt i gang! Nummer 1. Gadgets. Alle mænd elsker gadgets. Om det er højteknologiske droner, fjernstyrede helikopter eller sexlegetøj. Mænd er fascineret af det hele, fordi det bringer den lille dreng frem i dem. Vidste du, at Martin Cooper, som var projektleder hos Motorola, var den første, der skabte og ringede med den første håndholdte mobiltelefon? Den vejede lidt over et kilo og var knap 23 cm lang. Ligesom min dæk. Opladningen tog 10 timer, og telefonen havde taletid på 35 minutter. Mobiltelefonen kom dog først på markedet 10 år senere. En rigtig drengerøv. Nummer 2. Overgangsalderen. Kvinder i overgangsalderen tager på i vægt og får hedeture. Kvinder har det generelt af helvedes til, mens de er i overgangsalderen. Mænd derimod. De kan gå ud med unge piger og spise en bøf. De kan køre på motorcykel, og så har de typisk flere penge end unge mænd. Så det er nok lidt sjovere at være mand i overgangsalderen. Nummer 3. Verdens største penis. Roberto Esquive Cabrera er navnet på manden med verdens største og længste penis. Roberto er 54 år og fra Mexico og udtaler, at han hellere vil have verdens største penis, end at kunne dyrke sex. En rigtig drengrøv, if you ask me. Grunden til, at Robertos penis er så lang, er fordi, at han siden han var teenager, faktisk har hængt vægte på hans penis. Endnu en gang, Roberto. En rigtig mand! Nummer 4. Mere penis. Vidste du, at den mand, som har været sammen med flest kvinder, hedder John Doe og er pornostjerne? Rekorden er den eneste registrerede rekord, der nogensinde er blevet lavet. John Doe havde faktisk legnet 100 kvinder op, men måtte give fortabt på lidt over halvvejen. Han nåede at have samleje med 52 kvinder på én dag. Han udtaler selv, at han følte, han kom godt fra start, men manglede det sidste juice for at komme i mål. En rigtig drengerøv. Nummer 5. Klogeste person i historien. Der findes mange kloge personer på YouTube, som enten laver virkelig høj IQ-content. Din IQ er beregnet til at være 87. Eller bare laver sjov med de mindre kloge. Giv mig en støvfødbæl. Men den hidtil klogeste person i historien var amerikaneren ved navn William James Sidis. William James Sidis blev født i 1898 og kunne som etårig allerede stave. Han kunne læse græs som 4-årig og forelæste på Harvard som 11-årig. Han havde muligvis en IQ på omkring 260. Han døde af en hjerneblødning, fordi hans kone blev ved med at spørge om alt muligt, som hun ikke vidste, fordi hun ikke vidste særlig meget. Så det var rimelig meget, hun spurgte. Rest in peace, my man. Nummer 6. Stærkeste person i verden. Hafter Bjørnsson er verdens stærkeste mand og person. Hafter er også kendt som The Mountain i Game of Thrones. Hafter vandt konkurrencen verdens stærkeste mand i 2018. Som verdens stærkeste person kommer man ikke let til. Han fortæller i et interview, at han spiser omkring 12.000 kalorier om dagen. Det er omtrent 5.000 cheeseburger eller noget der omkring, tror jeg nok. Det ved jeg ikke så meget om. En russisk kvinde ved navn Natalia Kuznetsova er verdens stærkeste kvinde og løftede 260 kilo. Hvorimod Hafter, han løftede 421. Nummer 7. Verdens fedeste mand. Vidste du, at verdens fedeste mand hedder Juan Pedro Franco og kommer fra Mexico? Vidste du så, at han tilbage i 2017 vejede 595 kilo? Men det er slet ikke rekorden. Rekorden er sat af amerikaneren John Brower Minnock, som vejede 635 kilo. Han døde i 1983 med en vægt på 362 kilo og et BMI på 105,3. Så havde han bare tabt sig. Whoops. Nå, rest in peace, drengerøv. Ha' en god dag.